Husk at like alle mine film ude på YouTube. Helt op på 11.000 like eller 12.000 like. Og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Med Perte. Også med Belladonna. Belladonna. Hun er herinde. Der var hun. Der kan I se hende. Og der er Perle.